Loot crate! Hey, der vågnede Gabriella. Nu bliver det spændende. Åh. En science fiction vinylfigur. Mystisk. Og det bliver pigerne glade for. Og en Star Trek Triple, jeg ved ikke hvad det er. Men her, nu kommer den. Alien action figure. Yeah. Giv det der. $10.000 mærkelige penge. Space Invaders 1000 eller sådan noget, den du. Køleskabsmagnet. Og et spil. Og magasinet. Og noget mere. En plakat, tror jeg. Kan det være en Star Wars plakat? Fordi jeg synes ikke rigtigt, der har været noget Star Wars endnu. Yeah! Han Solo! Det er lige til nørdeværelser. Bum. Bum, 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 bum. Og badge. Right. Loot crate! Og øl.